M83. Det er B3's uundgåelige med det her nummer, Midnight City. Klokken er 10 minutter i 9. Kæledyr. Ja. Mm. Det er stort i Danmark. Det har det været i mange år. Ja. Jeg vil skyde på, at det er større end nogensinde. Nå. Folk har brug for noget at elske. Og hvis deres børn er nogle idioter, så må man jo få en hund eller en kat, ikke? Ja. Og derfor er der jo mange spørgsmål, der melder sig på banen, når man snakker kæledyr. Man kan jo være i tvivl om mange ting. Hvordan gør jeg det? Hvordan gør jeg noget andet? Men dyr kan også noget, som mennesker ikke kan. Altså, mange ting. Helt en genre for sig selv. Helt bestemt. Men derfor er det jo også interessant, synes jeg, ligesom at give lidt videre omkring, hvordan gør jeg specifikke ting med mit kæledyr, som jeg har brug for. Mm. Og derfor er der et lille indslag, der hedder Spørg Dyrlægen, som kan hjælpe os med det. Og lad os høre, hvad han vil præsentere for os i dag. Og det er jo et skønt spørgsmål at praktisk få besvaret. Praktisk og godt. Ja. Ja. Og til at starte med, hvad skal man så ligesom have klar for at kunne tvangsfodre sin kat? Jeg ved ikke helt med det der skovle det ned op fra, hvad det betyder. Nej, men umiddelbart, hvis man lige skal forestille sig det, så er der forskel på en elegant sprøjte og en skov. Ja, det vil jeg nemlig også sige. Men hvis vi tager udgangspunkt i sprøjten, så skal det være så blødt, så det kan komme ned. Det siger sig selv, det kan for eksempel være, at man bløder noget katmad op i noget vand og lige moser det. Men er der andre fodertyper, man kan bruge? Okay, skide godt. Nå, men hvad så, hvis det er så fodret? Hvad så, hvis katten ikke vil drikke? Nå ja. Så ja, det er jo dejligt. Der kan du også tage en sprøjt med noget vand i og sprøjte det. Man kan faktisk også bare sprøjte det ind under pelsen. Det kan man på hunde. Altså hvis de fx har dårlig mave, ikke? Og bliver dehydreret og skal have noget vand i en fart, så kan man lige sprøjte en god halv liter vand ind under nakken på dem. Nå, det er smart. Yes, det er så ligner din lille kamin. Der hjælper du faktisk lidt, fordi mit næste spørgsmål var, hvad gør man med sprøjten? Hvor skal den stikkes ind hen? Ja. Ja, okay. Ind i munden. Siden det sender. Godt. Men katte, det er jo nogle stridige sataner. Ja. De er jo deres egne her. Ja, ja. Ikke? Jo. De går deres egen vej. Hvad nu, hvis den ikke lige makker ret? Hvis den er lidt vild i det? Jeg ved ikke, hvorfor det hjælper. Men det gør det åbenbart. Det ved jeg heller ikke. Men det gør det måske for alle. Altså, alle bliver lidt mere medgørlige, hvis man lige så et håndklæde omkring. Der har jeg også et lille husråd. Det er havehandsker. Havehandsker? Det er, på katte? Nej, altså dem tager man selv på. Nå! Nå, og man kan også give katten på små lukker på. Det vil jeg da også sige. Lille kat kan den være nede i en havehandske. Lige præcis. Og til sidst, så kommer der vist en mere generel opfordring, tror jeg det er. Ja. Ja. Han er så ensom. Vi kan ikke sige det nok. Nej. Han har brug for nogen at snakke med. Han skal lige have lidt. Tak for det. Jamen, jeg synes bare... Jeg føler mig beriget med ny viden. Og du elsker jo katte. Jeg klappede faktisk en kat så sent som i går. Jeg tænkte nu, jeg drister mig til det. Og det var venligt. Jamen, det er katte. Så jeg har haft en god katteoplevelse. Ja, du må heller ikke generalisere omkring katte. Nej, men det gør jeg alligevel. Ja, det gør du jo.